Vi kan tage den med hjem og koge den og spise den. Ja, så. Den der. Mm? Men ikke snakke. Nej, den gider jeg ikke. Pas på. Kan den godt stikke? Nej, det er det her. Ah, nej. Den her skal vi jo ikke. Vi skal jo gerne have fiskestangen med hjem igen. Hov, nu hopper den ned i. Dernede. Nede i fiskestangen. Ja. Den hopper bare, den kan ikke bide. Det er hvad du skal snakke lidt med den så. Altså, du har ikke tid til at hoppe i dag. Forstår det? Nu tager jeg det op. Igen. Du kan hverken svømme. Jeg kan ikke se nogen. Er den hoppet væk? Nej, der. Jeg kan ikke spille. Ah! Vil du gerne tage den til mig? Nej, jeg synes den er altså, jeg har ikke lyst til at tage den op. Jeg synes vi skal sætte den ned til sin familie. Ups. Kast den igen. Skal jeg kaste den ned igen? Jeg gør det her.